Jamen, det vil jo betyde alt at vinde. Det er jo det, vi stiler efter ved at tage dig ned, da der forhåbentlig at tage en medalje med hjem. Det er altså inddelt i en fine dining dag og en banket dag og en à la carte dag og en bar dag, så vi når hele tjenerfaget igennem på de 4 dage. En almindelig træningsdag, så møder jeg her klokken 9, så bokser vi nogle borde og folder servietter, og så er der ellers et program, jeg skal igennem den dag. Det kan være frugtudskæring eller cocktails og kaffe og flambering og tranchering. Næverne begynder at melde sig lidt, men det skal de, for man kan præstere dernede. Så det er, som det skal være.